Uddannelsen som agrarøkonom kan du bruge mange steder, dels inden for landbruget, men også i det følgeerhverv. Og det var egentlig baggrund for, at jeg tog uddannelsen. Det var fordi, at jeg kunne se, at det blev stillet større og større krav til de kommende landmænd. Og derfor synes jeg, det var en god ballast med i bagagen, hvis man skulle være selvstændig. Du arbejder i dag som ejendomsmægler. Var det dit mål, da du gik på landbrugsskolen? Nej, det var det ikke. Der var det helt klart mit mål at komme ud og blive selvstændig. Men da jeg var færdig, der var det sådan, at priser de var ret høje, og man kunne egentlig ikke regne økonomi i en ejendom. Og derfor så søgte jeg nok sådan et følgeerhverv, og det er så egentlig tilfældighed, at det gør, at jeg landede som ejendomsmægler.